Hej og velkommen til video nummer 3, hvor vi vil snakke lidt om, hvordan man kunne bruge det, der hedder en IMU, Internal Measuring Unit, tror jeg det står for, som er inde i M5'eren, som består af et accelerometer og et gyrometer, og ja, det er egentlig det, tror jeg. Det betyder altså, at M5'eren, den ved, har jeg lige en selv M5'eren, den ved altså, om den vender den her vej, den ved, om den vender den her vej, bla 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 bla, den ved, hvor hurtigt den bevæger sig, og et par andre ting, som kunne være virkelig seje at lave i forhold til lys med, for eksempel. Og det der er et par forskellige måder, man kan gøre på. Jeg tænker bare, at jeg vil lige starte med at vise sådan, ja, hvor man finder det henne. Nu har jeg lavet en ny en her. Jeg har tilføjet vores LED-strip med 30. Og så går jeg ind i den, der hedder Hardware. Den åbner jeg, og så finder jeg den, der hedder IMU. Og herinde, der kan vi altså få en x-værdi og en y-værdi og en x-acceleration og en y-acceleration og en z-acceleration og x-gyroskop og y-gyroskop og z-gyroskop. Det kan man sidde og lege med, finde ud af, hvad er det egentlig for nogle tal. Jeg tænker, jeg vil gerne bare lige starte med at lege med x-værdien og y-værdien. Det synes jeg er den nemmeste måde, ligesom lige at tilgøre det her. Og noget, der er rigtig smart, det er, hvis man lige kan se på skærmen, på sin skærm, hvordan de egentlig ser ud, ikke? Altså, hvordan de her tal ser ud, hvad er det overhovedet for et tal. Så herover så hiver jeg det, der hedder en label, ind på min skærm. Og jeg hiver faktisk 2 ind. Og så går jeg ind under det, der hedder UI her, som jeg allerede har åbent, og klikker på label. Og her kan jeg så vælge den her label show. Og bum. Og nu skal jeg lige sætte den i et loop, fordi hvis jeg bare gør det kun i starten, så får jeg kun at vide, hvad de er i starten. Altså så viser jeg kun, hvad de er helt i starten, men jeg vil ligesom gerne vise løbende. Jeg vil gerne have den hele tiden opdatere tallene med de relevante x og y værdier. Så hvis jeg lige gør sådan der, babadam. Og så skal jeg lige huske at sætte den her til at være label 1. Babadang. Så får jeg på min skærm, hvis jeg lige skifter kamera, så får jeg altså på min skærm, hvad de her tal er. Nu kan det være lidt svært for jer at se. Men hvis jeg gør sådan her, så går min x-værdi fra minus 1 op til at være 18. Og den går faktisk hele vejen op til at være, altså endnu højere. Nu er den 90, nu er den 180, og så bliver den negativ og går ned igen den her vej. Så den går altså med minus 180 og 180, og det er det samme med y-aksen, som jeg så kører den her vej. Så når jeg gør sådan her, så er y-aksen minus 80, og når jeg gør sådan her, så er y-aksen 70. Altså sådan, det er ret intuitivt. Det kan være smart lige at vise det på skærmen, sådan så man selv kan se det, fordi på samme tid er det heller ikke særlig intuitivt. Man skal ligesom lige lære det at kende. Men jeg tænker, at jeg vil lige gå videre til at vise jer et eksempel, som jeg har lavet, med hvordan man kunne lave noget lysshow med det. Det er meget simpelt. Jeg starter faktisk lige med at sætte vores brightness på LED-strippen op til 100, fordi normalt er den kan være mellem 0 og 100, og normalt står den kun på 20. Og det er egentlig meget fedt, hvis man gerne vil køre noget lys i længere tid på batteri, men min sidder i strøm, og jeg vil egentlig bare gerne have, at det ser fedt ud, og det ser fedest ud, når det ligesom er super bright. Og her har jeg lavet bare en meget simpel sådan lysinstallation, hvor jeg siger, hvis x den er under 0, altså vi vidste den kunne gå mellem minus 180 og 180, så jeg laver inde i mit loop, så tjekker jeg med det der hedder et logic eller et if-else statement. Jeg går ind under logic og finder det her, finder den her if do else. Så siger jeg, hvis get x, som er den der x-værdi med gyroskopet, den er under 0, så laver vi et lysshow, der ligesom lavede den der bare i rød. Og ellers, hvis den ikke er, så gør vi det i blå. Og det ser nogenlunde sådan her ud. Så altså, hvis den vender den her vej, så kører den rød, rød, rød. Og hvis jeg vender den på hovedet, så kører den blå, blå, blå. Og det kan egentlig være meget fedt, til hvis man gerne vil lave en lille lampe, altså sådan en lille lysinstallation, hvilket jo er en af jeres muligheder. Så kan den se sådan her ud. Og så kan man lige vende den på hovedet. Og så ser den sådan der ud. Jeg kan fortælle jer, at den ser betydeligt meget sejere ud i virkeligheden end på kamera. Men det er ligesom en fed måde at lave et ret sejt lysprojekt, hvis I spørger mig. Og vi kan godt gøre det lidt mere kompliceret end det egentlig. Jeg har lavet et til eksempel. Og det ser sådan her ud. Her starter jeg igen med at sætte den brightnessen helt op på 100, og så begynder jeg mit loop her, hvor at jeg viser den afrundede værdi af den absolute værdi af x, og den absolute værdi betyder, at så er den altid positiv. Jeg vil ikke så gerne have, at den er minus 180. Jeg vil så gerne have, at jeg får et negativt tal, fordi det jeg gør her, det er, at jeg sætter den røde værdi i den her RGB ting, den sætter jeg til at være
den sætter jeg til at være x, og jeg sætter den anden til at være y. Så jeg sætter den røde værdi til at være x, og den blå værdi til at være y. Og hvis jeg lige prøver at klikke på det, og hive min lille lampe frem igen, så kan vi se, at når den ligger på bunden her, så er begge værdier omkring 0, fordi at, det er jo ligesom sådan, det virker. De er lige der omkring, ja, de er 0, det kan vi også se her. Jeg tror, det er x-værdien, jeg viser på skærmen. Men hvis jeg vender den på siden, så er den altså blå, og hvis jeg vender den her vej, så bliver den rød, og så videre. Det kan være lidt nemmere at lige vise på det andet kamera, at jeg ligesom får, nu er den lidt sådan rød, nu er den lidt slukket, nu er den meget lyserød, nu er den meget blå, nu er den meget blå, bla bla bla, altså nu er den meget rød. Og så på den her måde, så kan vi altså få den til at afhænge sådan af vores værdier, altså vores x og y værdier, ret simpelt. Det synes jeg er mega fedt. Altså det kan både være sådan, at den står et sted, og alt efter hvordan du vender den, så det er den forskellige lysting. Det kan også være den der kuglebane, altså at vi har noget, der kører den her vej, og så ændrer den farve. Det synes jeg er ret fedt. Jeg har også lavet den som en lille anden en, hvor vi bare lige har fat i, hvor vi altså lige har fat i den her, hvor vi kører altså med den her count with eye, det her for loop, som det hedder. Det har jeg også lige lavet det med. Så ser det sådan her ud. Det er også meget sejt. Det minder lidt om, bare hvor det er lidt mere sådan nogle forskellige farver, du kan få. Hvis du gør det meget hurtigt, kan du få nogle ret vilde kombinationer. Det synes jeg er meget fedt. Man kan lege med det. Man kan lave noget, der var lige så kompliceret som det, jeg viste i sidste video, hvis man vil. Altså, der er rigtig mange muligheder, og det handler rigtig meget om at eksperimentere. Det her, det er ligesom bare for at give jer nogle building blocks til, at sådan her kunne man starte med at gøre. Så lad os lige kigge på igen. Man gik igen under den her IMU for at få fat på de her værdier. Og man går ind under loops for at få fat på det der loop. Og man går ind under LED'en for at få fat på LED'en. Og så de her tal, de kommer fra ind under math, de er blå. Og det kan ikke altid være så nemt at finde den der absolute, så det kigger vi lige på. Hernede, der ligger nemlig den, der hedder round, og den, der hedder square root. Og inde på square root, der er der en masse muligheder, og der har jeg taget absolute. Og der er forskellige muligheder for dem alle sammen, ikke? Igen den der logic, der kunne man lave de her if og else statements, hvor man tjekker, hvis nu x er over det her og y er over det her, så gør det her med lyset. Og hvis det er noget andet og noget andet, så gør det her med lyset. Altså, der er rigtig mange muligheder. Og det her, det var hvordan man kunne bruge IMU'en med en M5'er. Så tak for at se med.